Grønnegård Savværk, det ligger i Gjern, i noget af det her område, det her Lille Amerika. Et savværk, det skal jo ligge ude i naturen, eller der hvor skoven er, hvor træet det er, så man har kort afstand med råvarer. Alt træet, det kommer jo fra de danske skove. Selvfølgelig får vi også lidt fra Sjælland og rundt omkring. Vi er jo nødt til at købe træet, der hvor det bliver fældet, men størsteparten, det kommer fra Midtjylland. Vi køber altid op så tæt på som overhovedet muligt. Savværket, det startede på den måde, at jeg er uddannet tømrer, og så i 83, der købte vi den her dejlige ejendom. En dag så fik jeg den idé, at jeg købte sådan en mobil sav, og så besluttede jeg, at jeg ville ikke køre ud i skoven og save, for folk skulle komme her med træet. Så savede jeg om aftenen og gik på arbejde om dagen, og det kunne jeg så ikke blive ved med at holde til. Og jeg fik ofte mere og mere at skulle save, så sagde jeg mit arbejde op, og så begyndte på fuld tid. Vi sælger både til Herre og Fru Jensen og Slot- og Kulturstyrelsen, og tømmerhandler, de kan også købe her. Og det er jo naturprodukter. Vi har jo ingen kemikalier eller noget som helst. Vi har ingen trykimponeret træ, så det stinker ikke af trykimponering eller noget som helst. Her dufter der af rene varer, så det er jo en helt fornøjelse. Jeg arbejder sammen med min søn Michael. Vi har arbejdet sammen i over 20 år nu, og for 5 år siden lavede vi jo generationsskifte, så generationsskiftet er helt på plads. Så det er jo rigtig rart at gå via, at det kan køre via. Det er ikke bare sådan en arbejdsplads, vi har fra 7 til 4. Altså vi elsker at være her, og vi elsker træet, og vi elsker kollegaerne. Så det er sådan der.